Niklas alene og mig. Nu skal vi ned, så tager han nu. It's showtime. I kørte dem i fredags. I bliver nødt til at fordele jer lidt, ellers så kan I altså ikke være der. Jo, det når vi også. Det I skal gøre lige nu, Hør lige godt efter. det er at følge mig så godt som vi kan. Ja, 100%. Og så skal I give den Skal I bare give den gas? max gas. Den er sjov, den her. Og så skal I bare huske, at omkvædet siger bam, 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 bam. Ja, okay, det skal huske på. Ja, det er meget nemt. What? Og det starter, det er simpelthen omkvædet, der starter det hele. Men Jacob. Ja, så i gang da. Ej, højere mere. Ej, prøv. Vi tager den lige forfra.